Jeg hedder Jenny, og jeg er ergoterapeut. Jeg arbejder på et genoptræningscenter, hvor vi har borgere, der har fået et midlertidigt træningsophold. Og vi har afprøvet Gripo som et forflytningsredskab i borgers egen lejlighed her på stedet. Og det har vi gjort med rigtig stor succes. Det har været inde på badeværelset, og det har været ude omkring sengen og inde i stuen. Og for eksempel på badeværelset, der har vi haft rigtig gang af at have det her redskab. Vi har kunne skabe en niche, hvor borgere har kunne forflytte sig på en anden måde, end vi har været vant til. Ved at benytte Gripo, så har vi haft en mere flydende overgang fra de forskellige, f.eks. fra toilettet til håndvask. Det har været muligt, at borgere har kunne få støtte hele vejen mellem de to stationer og skabe en mere sikker forflytning den vej. Det samme over til en badeniche også. Ved siden af sengen, der har det også haft stor betydning for os at kunne opstille Gripo, fordi den har skabt en situation, hvor borgere kan forflytte sig selv, for eksempel til en kørestol eller komme op ved sengen. Og det har medført en stor selvstændighed for borgerne. Og vi skal jo også rammerne for en rigtig sikker forflytning for borgeren. I stuemiljøet, der har vi brugt Gripo i forhold til forflytningerne fra de her ofte lidt lavere møbler, som er her. Så der har jo Gripo kunne yde borgerens støtte både i rejse og sætte sig situationen. Og det har vi også set rigtig anvendeligt i dagligdagen. Vi føler, at Gripo er nem at flytte rundt på og nem at sætte op. Det er ikke noget, der kræver en særlig, noget særligt værktøj eller en særlig kompetence, og man skal egentlig bare følge vejledningen. Og der er nogle helt klare parametre for, hvornår den er sat rigtigt op. Jeg vil sige, at de bedste kvaliteter ved Gripo er, at vi har lige pludselig et redskab, vi kan stille op midt ude i et rum. Og så derigennem kan det yde borgere den her støtte, som de har behov for i deres forflytninger. Det har vi ikke rigtig kunne før, så det er noget af det, der gør Gripo meget unikt, synes jeg. Og derudover så tror jeg, at den her store selvstændighedsfølelse, som mange af borgerne, vi har haft med at gøre, de oplever, den er også ret unik. Og igennem det, så får de jo også den her følelse af tryghed i de her forflytninger, som jo ofte er dem, der skaber en utryg situation for dem. Så borgers selvstændighed og tryghed, det er i hvert fald noget af det, som Gripo det kan højne hos den enkelte.